Det voldsomme Zulu-uheld er sket onsdag aften tæt på en tankstation ved Odensevej i den fynske by Bogense. Redningsmandskabet frygtede først fastklemte personer i den væltede bil, men de 2 personer i køretøjet havde selv formået at komme ud, inden beredskabet ankom til stedet. Der er ikke sket alvorlig personskade. Det er endnu ukendte årsager, at uheldet er sket. Pressefotos.dk har flere gange forsøgt at få en kommentar fra Fyns politi for at blive klogere på de nærmere omstændigheder, men politikredsen har ikke besvaret redaktionens henvendelser. Uheldet er sket omkring kl. 18:00.